Så er det tid til julekalender. Det magiske botthorn. Der var engang for længe siden nogle nisser fra et land langt, langt væk bag de grønlandske bjerge, som blev fordrevet fra deres slot af en ond, led heks. Og netop der havde de levet i fred og fordragelighed i 2400 år. Heksen kastede også en forbandelse over nisserne, som betød, at de ville være rå uheldige dagen lang, indtil nisserne kunne finde det forbandelsesfjernende magiske botthorn, som kunne botte så højt, at enhver forbandelse forduftede op i den blå luft, og alle ville blive glade. Men den dag skete det altså, at den onde heks fordrev nisserne, og de måtte flygte til et andet land. De sejlede med skib helt til Danmark, fordi de havde hørt, at danskerne var gavmilde på risengrød. Nisserne elskede risengrød. Og her fandt de en lille skole, hvor der fandtes et loft, fuldstændig som det, de kendte fra slottet bag de grønlandske bjerge. Og her mente de, at de kunne bo i fred. Men de kunne alligevel ikke slippe en følelse af vrede over at være blevet fordrevet, så de var lidt knottende og lod det nogle gange gå ud over skolens elever og lærere. De drillede faktisk rigtig meget, men forbandelsen ramte også dem ind imellem. Spørgsmålet er nu, om de må nogensinde vil finde det magiske botthorn. 18. december. Nok det sidste afsnit. Fortæl, hvad der har været fedt i år. Fodbold. Det har været fedt at spille fodbold? Ja, og det havde været fedt at have weekend. Nej, det er og det har været fedt, at de nye, der startede. Og det har været fedt at lege med, det har været fedt at lege med Daniel. Og Mikkel. Og det har været og det har fedt. Været... Og det har været fedt at lave det der til julekalenderen. Ja, og ja det er fedt. Og det var fedt at, og det var fedt at se julekalenderen, det var også fedt at lave gaver. Det er rigtig hyggeligt på hele dagsskolen. Ja, hvad med nogle af turene med skolen? Var der nogle ture, der var sjove? Lejreturen. Bowling. Først fortæl. Bowling har vi hørt. Lejreturen der. Lige lovligt tæt på. det, der var sjovt på lejreturen, var, at vi spillede fodbold. Og hver aften så hyggede vi os og sagde, hvad vi skulle lave. Og så kunne man gå ud og spille bordtennis og alt muligt. Så selv at have været på lejretur og hoppe på hoppet, vi også spillet fodbold. Yeah. Og så også at være i bowlinghallen. Bowlinghallen, det var for vildt. Strike, Simon! Strike! Fortæl, hvordan du har fået det bedre løbet over. Jeg har været bedre til at få venner, og jeg er ikke blevet lige så aggressiv. Og så har jeg hygget mig mere med fodbold, og... alt muligt. Hvem leger du meget med Mikkel? Markus og Elias og Tobias og Daniel og Niklas. Og ikke mere. Og Patrick. Og Patrick, ja, han er en okay gut.
og smule på lille store verden. Mærker du mig også? En smule gruppe med hørt ned. Et øjeblik, hvor vi ikke kan slås. Selv en fjende kan blive mere. I den tid, hvor man ser, der er den samme barn igen. Det er det, der er blevet december. Kan få mig til at tro på, der kan være på selv mennesker. Og vi gør alt for dem, vi elsker. Ingen valg er med for jer. Tror, at hvis vi finder fred på vores jord. Gør det ondt. Vi bygger broer, banker løs. Kan du stadig dreje rundt? Lille store verden, får du nu lidt fred? Hvorfor ikke vi slipper at åbne? Og så er der pludselig sang i gaden. Selv en fjende kan blive en ven. I denne tid, hvor man ser, der er den samme barn igen. Det er det, der er. Kan få mig til at tro på, der kan være noget selv på mennesker. Når vi gør alt for dem, vi elsker. Ingen gør jeg ned for jer. Tror, at vi skal finde råd på vores jord. Det bliver ikke nok til jul. Jeg ved godt, at det er en ønskedrøm. Hænder natten med et trylleslag, men alligevel tror jeg stadig bare lidt på magi. Det er det, der er med december. Det får mig til at tro på, der kan være på selv på mennesker. Når vi gør alt for dem, vi elsker. Ikke med dagen ned på jer. Tror, at hvis vi finder fred på vores jord. Tror jeg kun det kærlighed, du ønsker dig til næste år. Stine er vi lidt flad. Hvad synes du, der har været godt her i år? Er der nogle ting, du synes, der har været godt? Lejerskole. Ja, hvad for en lejerskole kunne du bedst lide? Magnus Klint. Ja.
Hvad var der godt ved den? Der var en klipper, man kunne kravle op af. Og der vi havde havet lige ved siden af. Og der var, vi var også ude og samle på stenen, hvor der var, vi skulle ned af alle mulige mange trapper. Det var også meget hyggeligt, men det var også meget hårdt. Ja, forbandelsen er altså ikke ophævet. Og det her, det er det sidste afsnit af julekalenderen. Jeg håber sørme, at der er en, der finder botthornet i dag. Fordi ellers bliver det aldrig jul.